Når vi er ude at træne hund, så er rigtig mange af os slemme til at træne færdige øvelser. Selv med hunden, som er færdigtrænet, giver det god mening at lade være med at træne den færdige øvelse. Træn nogle af de aspekter, som fastholder hunden i dens grundlydighed i stedet for at blive ved med at lægge på, så hunden den får dårlige vaner. Her ser vi en situation, hvor jeg blæser drivestop op, mens hun er på vej væk, kaster en fugl. Og under normale omstændigheder vil man jo nok mene, at jeg bare skulle sende hunden derfra, hvor jeg stod. Det gør jeg ikke. Jeg går hen til driver i stedet for og sender hende derfra. Det giver lige et ekstra element af ro, i stedet for bare at få hunden høvlet afsted derfra, hvor den sidder. I jagtsituationer vil vi gerne have lidt snor at give af, og det her det er en fin måde at få det på.